Hej og velkommen tilbage til Let's Play Oberkribak episode 97. I dag der er det begyndt at sne, kan I se. Og ja, vi skal have fjernet rundt om her. Sneen rundt om det hønsehalløjse her. Samt herhen vi skal have flyttet de her baller herinde i det her skur. Fordi at vi skal jo selvfølgelig have rykket lidt rundt på det her, når vi skal til at bygge noget nyt. Og det skur, der skal bygges et andet skur hernede, så vi skal egentlig også have fældet nogle træer, men det ved jeg så ikke, om vi skal gøre i dag, eller hvordan. Vi skal i hvert fald lige starte med at flytte. Vi skal ikke flytte baller nu, vi skal op og have ballespyt på, og vi skal have det på og ikke smide det af. Fordi det er aller først, vi skal selvfølgelig op og skifte. Vi skal faktisk have skrabt noget sne, så vi kan komme i gang med at fodre. Så der skal lige skrabes op ved, rundt ved forerne lige hurtigt. Og så skal der selvfølgelig også lige skrabes op ved køerne og grisen lige rundt en gang. Ganske kort og enkelt, ikke noget fancy. Fordi at vi skal jo, ja, der er nogle ting, der skal flyttes rundt, og nogle ting, der er i dag, og så videre. Vi skal også kunne komme til, og jeg skal også kunne komme til at gøre rent ved dyrene, og så videre. Så nu smider vi lige det her ballespyd på en gang, og så kører vi lige over stiller den her, fordi den skal vi jo ikke bruge til at skrabe sne med. Vi skal lige lukke døren, fordi det er halvt koldt der. Og så er det så, fordi jeg har været inde og lavet nogle ting om på det her map, så har der jo sne inde i laden herinde, og så videre. Så det er lidt trist, men at man ikke, hvis man placerer en ny bygning, at så sneer det ind i den og så videre. Så det der season snowmask der, det er selvfølgelig lidt, hvad skal man kalde det, avanceret at arbejde med. Men sådan er det er det ikke at gøre ved. Nu skal vi lige spænde den her på. Og det skal vi selvfølgelig ud og gøre. Nu der. Sådan. Og så bakker jeg lige tilbage en gang. Nu skal lige se, den skal lige hæves, ellers så begynder vi i hvert fald at skrabe allerede. Og så skal jeg lige sørge for at få den i gear også. Hvis vi nu lige bare får skrabt rundt om her i første omgang. Så vi kan komme rundt her. Sådan der, så skal det have den her over. Jeg kan faktisk ikke aldrig huske. Det var den der, sådan der. Og så skal vi have den ned, og det gør vi der, og så skubber vi lige det her sne væk. Bare så vi i hvert fald lige kan komme rundt om den. Og jeg tænker faktisk, at jeg vil lige sætte lidt musik på, mens jeg ordner det her. Fordi det kommer selvfølgelig til at tage lidt tid, kan jeg godt regne ud. Så jeg smider lidt musik på, og så skraber jeg noget sne. Ja,
Så fik vi da skrabt en lille smule sne. Og det kan vi holde en lille frokostpause, tænker jeg. Vi bakker lige den her ind. Og så skal vi... Ja, vi holder lige en frokostpause, og så skal vi have flyttet de her høballer derover. Og så skal vi faktisk også lige have lavet lidt foder videre til vores dyr rundt og fodre lidt og give lidt strøelse og så videre, så vi er klar. Og så håber jeg på, at det her firma, det måske kommer i morgen og kan begynde at brække lidt væk herover. Nu kører jeg lige herover med den her. Vi skal selvfølgelig lige køre lidt forsigtigt, fordi det... Jeg tror faktisk, vi kører op og fodrer først, men jeg tænker, vi tager lige traktoren med herover, fordi så er vi klar. Så holder jeg lige en kort frokostpause, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Ja, så er jeg faktisk klar igen. Så lad os køre op og se, hvordan det står til op ved dyrene. Så ser vi om... Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg laver køre i. Jeg smadrer det hele. Hvad vi ellers kan nå at få lavet i dag. Vi skulle i hvert fald gerne have gjort... Det har vi. Hvis vi får flyttet de der, så har vi jo gjort klar til, at de kan... Heller lige... gøre sådan der. Og så kører vi lige så stille og roligt herop. Ja. Og så skal vi lige have trukket den der ud, og jeg skal egentlig lige se, om der skal smides nogle ekstra baller i, eller hvad, fordi vi skal have med lidt strøelse her til vores gris. Og vi kan lige... Vi kan få den bakket ind, så vi kan få den spændt på cirka der. Hvor er det? Nej, det var ikke helt skidt. PTO i. Vi skal lige have en PTO i, inden vi hopper ind i. Sådan. Så kan vi godt gå fremad. Og der er, hvad er der i? Der er en enkelt i, tror jeg. Prøver lige at køre rundt og se, hvor meget. Det er ikke sikkert, at de skal have så meget, jo. Det skal de nok alligevel. Lige pas på, at man ikke kører alt for hurtigt her. Så må vi om at have fyldt op. Så prøver vi lige en gang. Grisen, de skal i hvert fald have. Nu har vi selvfølgelig solgt nogle gris til sidste gang. Så vi har fået 100, eller vi er oppe på 131.000, altså næsten 132.000. Så vi har da nogle penge at gøre med. Vi skal om at have fyldt nogle flere baller i, kan jeg se. Så må jeg se, om jeg kan være lige så heldig, som jeg plejer at være, at smide 3 i på en gang. Det ville være nice, hvis det kunne lade sig gøre. Og så lige parkere den der, hoppe ud og få den spændt af. Ud med den der, med den. Så skal jeg lige lidt frem her. Kan jeg så komme? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal lige lidt længere frem. Lige komme frem mellem laden og lygtepælen, ja. Sådan. Og så skal vi lige se, om vi kan nappe 3 af de her palmballer. Kan vi sikkert godt. Vi må se, om vi kan få dem balanceret. Vi prøver i hvert fald. Håber. Nu kører jeg forsigtigt, så kan det godt være, det lykkes. Ellers så må vi jo bare gøre det en gang til. Altså længere er den jo ikke. Men vi prøver lige at se, om vi kan... Indtil videre går det meget godt i hvert fald. Og så skal vi lige lidt tættere på her. Vi skal lige lidt tættere på det også. Og så kan vi godt begynde at løfte, tror jeg. Så skal vi bare lige ind over kanten her. Og... Jo, den passer. Lidt længere frem. Der. Og ned. Så vi lige en lille smule der, lidt længere ned, og så bakker jeg. Så bakker vi til. Bum! Sådan. Så skal vi bare spænde på igen. Og det gør vi ved at køre fremad. Og så håber vi, det er nok. Ellers så må vi efter den tur med. Så vi kommer rundt der og få den spændt på. Det går vist lige. Vi prøver i hvert fald på med den, og i med PTO'en. Det var der, og så bakker vi bare lidt længere tilbage. Og så kører vi rundt igen. Det gjorde vi ikke. Så smadrer vi lige lygtepælen i stedet for.
Han blev der stående i det mindste. Så det gik der. Okay, synes jeg. Vi vil selvfølgelig lige passe på den øverste balle der, for den ligger pænt løs, kan jeg godt se. Så hvis vi bare knokler afsted, så går det galt. Sådan. Så får de lige noget strøelse og noget mere. De skal have meget, kan jeg se. Det er jo helt vildt med de grise der. Skal vi have en ball mere, mand? Den blev bare ved med at køre. Okay, det er i orden. Så håber jeg bare, at får fyldt godt op. Og så blev de færdige. Så skal vi lige op til køerne og se, hvad de siger. Nu har vi jo ikke nogen høns og foder på. Vi kører lige udenom. Og det er selvfølgelig godt være lidt svært at se, hvor vi skal køre hen, fordi vi har jo ikke... Det er svært at skrabe sne, når man ikke kan se ordentligt nedunder og så videre. Men jeg har da gjort et ihærdigt forsøg. Der var selvfølgelig også det stykke, hvor der ligger de her plader på her. Det er rigtig træls at køre på, for det hænger snitloven i konstant, og den hopper, og den gør, og det er rigtig træls faktisk. Men det er ikke noget at gøre, sådan er det også i virkeligheden, hvis der ligger sådan nogle plader. Og jeg ved ikke, om jeg kan flytte dem, eller fjerne dem, eller... Men det har jeg ikke rigtig lyst til at prøve på at gøre ret meget ved. Lige nu i hvert fald. Nu vil jeg bare have min gård optimeret en lille smule, og så tror jeg faktisk, at jeg vil prøve at sætte den til salg og så se, hvordan omledes, om der kommer noget vi kan bruge, altså et godt bud eller noget, så vi et eller andet sted jeg kan komme ud og måske prøve noget, der er lidt anderledes, som det vil vi køre på her. Og ja, det er ude i fremtiden selvfølgelig, men jeg vil godt lige have bygget noget større hønse over, og i hvert fald brække det skruer det væk. For nu er det sat i gang, og så skal vi i hvert fald lige have gjort det færdigt, og så må vi lige se om... Nu kører jeg lige lidt frem igen her, jeg gled faktisk. Så må vi se om vi skal fortsætte, eller at bygge mere, altså... Eller vi skal prøve at sælge og se. Så hvis der er nogen, der har nogle kommentarer omkring det, så må I selvfølgelig gerne lige skrive i kommentaren, hvad I tænker. Det vil være dejligt at få en lille idé om det. Så spænder vi den af. Det gjorde vi så ikke alligevel. Af med den P2 og sådan der, og så fremad. Og så skal vi lige op og se, om vi har noget mixet mad heroppe, eller mixet foder hedder det. Det hedder ikke mad jo. Til køerne, så vi lige kan give dem noget foder også. Der er tosse, som det går galt, når jeg kører i det her glat føre her. Nu skal vi selvfølgelig lige hen over noget her igen. Sådan. Nu bakker jeg lige til her en gang. Jeg skal faktisk lige lære at køre lidt mere. Der er ikke meget i den, så det ser ikke ud til dig. Vi prøver lige at se, hvor meget der er. PTO. Slanger. PTO'en kommer i der. Der er kun 3.000, så det er da i hvert fald ikke nok. Så vi skal da højst sandsynligt have mixet noget mere i hvert fald. Vi prøver lige at se, hvad der sker, når vi fylder lidt i her. Og se, hvad der sker, om det er nok, eller... Det var det selvfølgelig ikke. Nå, de har i hvert fald til nu, så jeg bakker lige her tilbage med den her mixer. Det var ikke det. Og det er høballer, der ligger der, og haybales, der ligger derovre. Så får vi da lige mixet en portion. Den holder ikke særlig godt faktisk. Den skal længere sådan der rundt. Ellers kan jeg ikke komme ordentligt i. Sådan, af med den. Slanger den. Og så skal vi lige have de baller der smidt i allerførst. Og det vil også være rart at lige se, at mine køer de begynder at give noget mælk faktisk. Men det gør de jo ikke, før de har fået kalve, så det er ikke noget, vi sådan lige... Det kan være, det kommer til foråret. Det var lidt for meget, vi fik med der. Der skulle ikke så meget med. Sådan der, vi skulle have en. Det er jo høballerne, vi skulle have 2 af. Så, nu tænder de allerede lyset. Det var da tidligt. Men det er selvfølgelig også, fordi det er vinter.
Sådan. Så skal vi lige have 2 høballer, og så skal vi faktisk ned og hente den anden traktor, fordi vi skal jo have en skovl. Sådan. De vil ikke i. Så må de lige have et lille skub her. Det er selvfølgelig også lige... det er der godt nok ikke meget for. Jeg prøver lige at give dem et lidt kærligt skub her igen. Den røg selvfølgelig ved siden af. Så, den fanger jeg ikke sådan lige der, nødt til at flytte mixervognen først, så det tager simpelthen, og vi tager den, der ligger her. Der er ikke andet for, så det er en af gangen åbenbart. Kan vi få den af der? Det er ikke nemt. Det er utroligt. Hvorfor dalen vil den ikke ned i? Nå. Vi prøver lige at køre en gang til her. Og så løfter jeg lige en gang. Bakker lidt. Og så prøver jeg at se, om jeg kan få den ned i der. Kan jeg simpelthen ikke? Jo, der kom den. Godt. Men vi kan sådan set godt fodre med den anden. Så vi kan sådan set godt køre ned og stille den her. Det gør vi så. Vi lukker lige døren igen. Det er mega træls det der. Det var lige... det går. Og så stiller vi lige den her, og ja, og så henter vi, tager den med skovlen på, og der kan vi sagtens spænde foderblanderen på. Så skal vi lige prøve at se. Prøv lige at bremse her. Og den glider ikke. Så helt vildt glat er det der heller ikke, det var der altid noget. Og så gør vi lige sådan der. Slukker, hopper ud. Så kan det godt være, at vi skal snart til at tænke på at have lys på måske. Det må vi se. Nu kan vi i hvert fald lige først, om vi skal lige have løftet den der, for så begynder den at skrove sne, og det skal vi ikke have med. Det var ikke meningen i hvert fald. Sådan der. Den har jeg også god. Den står ikke godt fast i sne, kan jeg godt mærke. Nu skal vi selvfølgelig lige passe på, at vi ikke får skovlen ned i. Den er godt nok også blevet beskidt, den her. Den trænger der simpelthen så meget til at blive vasket. Altså. Nu skal vi lige have lavet det her kofoder aller først. Vi kan egentlig bare skrabe ved køerne, fordi det er silage, og det kan vi lige så godt bruge til at mixe med igen. Og det gør vi. Nu må vi så se, hvor meget der ligger der. Hvis vi kan komme udenom det. Andre får endda sne på dækken, og det ser faktisk mega nice ud. Jeg tror ikke, nej, det kan vi ikke, for så får vi det silage der i stedet for. Vi prøver lige at se, om vi kan få silage op i skoven her. Det kunne vi godt. Så kan vi godt bakke. Så skulle vi gerne slippe for at tage sneen med. Kun tage silagen her. Det gjorde vi også. Sådan, så skal vi bare lige have den fyldt op. Hvis vi kan få fat i det her inden, det kan vi. Sådan, det var en skovfugl. Og tiden den går hurtigt, når man knokler sådan på, som vi gør her. Sådan. Den er faktisk lidt træls, den traktor her et eller andet sted, fordi den er så let. Sådan. Yes, sir. Så skal vi lige have 3 skovfugl med i. Den er godt nok let i bag til, det er helt vildt. Sådan. Så skal vi lige have den i også. Jeg tror simpelthen ikke, vi når at få fældet de træer her i dag, men det kan vi selvfølgelig også gøre i morgen. Altså det sker der jo ikke noget ved. Hvorfor delen? Nej, jeg skal ikke hælde det ud. Plop.
Ja, det er fordi det er frost nu, altså går det helt galt med at køre her. Jeg kan godt mærke, at det driller mig lidt i dag, det hele. Det er faktisk lidt træls. Sådan. Så mangler vi kun 2 skovfulde. Hold da op, den gynger op og danser, den her kære traktor. Ja, det hjælper på det. Så mangler der godt nok 100 eller sådan lignende, men jeg har ikke lyst til at køre en ekstra gang med den skov her. Det må være fint, hvis vi lige fylder. Så har vi også næsten, og det 16.000 der kan være i, så burde det være nok i hvert fald. Sådan, så bakker vi tilbage med det. Sådan. Så skal vi bare lige have spændt den på, og så kan vi lige få givet lige køre det foder her. Jeg ved faktisk ikke, grisen, de skulle nok godt have lidt foder. Umiddelbart. Sådan. Og så mangler der 254 helt nøjagtigt mangler der. Men skidt også med det. De får noget at spise, og det gør de der. Super godt. Så ser vi lige, hvor meget de tager. Og ja, men de tog godt halvdelen, så det skal nok gå med det. Og grisene, de kan godt klare sig lidt endnu, inden vi skal. Så lad os bare få flyttet de der høballer der. Så bliver den her ind på glas først. Det er godt nok svært, når det er så glat, faktisk, at styre den her. Så kan vi selvfølgelig lige, når vi skal ned og have fat i de baller, der kan vi lige kigge på, for nogle træer, der vi skal have fældet. Så må vi eventuelt gøre det i morgen. Sådan. Ud med den, af med dem, sådan der. Og så kan vi køre ned og stille den her. Så fik vi i hvert fald skrabt rent. Vi kan selvfølgelig også lige køre ned og skrabe ned ved grisene, så er det i hvert fald rent ved dem. Det er måske en rigtig god idé. Så kan vi lige fodre dem i morgen tidlig i stedet for. Fordi det er, altså vi begynder, det går nok at blive mørkt, og det går stærkt til om vinteren. Så vi skal lige have tændt noget lys, sådan der. Og så skal vi lige have den her ned. Så kører vi ned foran lygterne, det var ikke så godt. Så kan vi faktisk ikke se så meget. Der lå alligevel en god slat. Grisemad her, eller foder. Ikke mad, det hedder det ikke. Det hedder foder. Sådan. Så lad os gå ned og stille den her, og så skal vi have flyttet de der halmballer. Ikke halmballer, høballer. Vi skal faktisk lige finde ud af, hvor vi skal køre dem hen. Ja. Det var sådan set et rigtig godt spørgsmål. Jeg tænker faktisk, at de skal herover stå over i den her over. Ja, det skal de også ind i siden af møgsprederen, der smider vi dem ind. Der stiller dem, smider dem ikke. Skal vi se, hvor mange. Den glæder i hvert fald. Sådan, ned med skovlen der. Sluk lyset på den. Og sluk traktoren og hoppe ud af den, og så tager vi den her over. Og så kører vi simpelthen ud og får flyttet de halmballer, der vi skal tænde noget lys her, for det er jo bare mørkt i en fart. Sådan. Og kan vi gøre det herindefra måske? Den første balle, den tror jeg bare, at vi prøver lige at fodre med en gang. Den var på der. Det var ikke den, vi skulle have med. Ja, nu skal jeg lige kigge herude, fordi det går der helt givet i det der. Det var den der nede, vi skulle have fat i. Hold op med at drill.
Og den der. Den smider vi simpelthen herover første omgang, så henter vi den bare bagefter. Og se, de to helt skidte, så det er jo godt nok. Så skal vi kæmpe den bagefter i hvert fald. Så skal vi bare have gang i det her. Der skal køres nogle gange, kan jeg se. Og vi skal lige have fundet den rigtige rute her. Det går ikke, det der. Nu skal jeg køre lidt fremad igen. Vi skal lidt mere rundt i svinget her. Og det kan jeg da godt se, det kommer der nok til at drille mig en lille smule, det her. Så jeg tror bare, at jeg smider en stump musik på, og så får jeg det flyttet stille og roligt. Og så håber vi, det går godt. Så synes vi bare der. Ja, så blev klokken faktisk også pænt mange allerede. 5:30. Og det er pænt mørkt også, så nu skal vi bare lige have flyttet det sidste her. Så er det fyraften for i dag, tror jeg. Og vi tror lige, at vi ser, om vi kan få den her smidt ovenpå. De andre to her. Så vi kun skal køre én gang. Det prøver jeg i hvert fald, og så ser vi lige, om det kan gå. Og skal vi lige have den der rettet op, og den skal derned, cirka der. Og så prøver vi lige at hæve en gang, og så ser vi lige, om vi kan bakke med det her. Det skal nok ikke gå så forfærdeligt stærkt. Og så er vi kommet til at skubbe lidt til det der uldbur, der står bagved. Og det skal vi selvfølgelig også lige være sikre på, at det står på sin plads igen, når vi er. Det venter vi altså med til i morgen, og vi kan se lidt mere, fordi nu er det godt nok ved at være mørkt. Så jeg vil køre dem her på plads, og så håber jeg på, at der kommer til at ske lidt i morgen. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med, og vi ses snart igen. Og kan I have det godt indtil da. Hej med jer.